næste sang er nu klar. Tænk over, hvordan du kommer gående ind. En lille smule slat måde at gå på, Benjamin. Et kort svar vil være, at jeg synes, det er som at blive trukket baglæns igennem kloaksystemet på hele Amager, altså. Havn, Amager, en eller anden bro. Det var rædselsfuldt. Men I får et nej til gengæld. Halvretarderede ting. Gud, ingen grin. Længe leve de retarderede.